Så er vi klar med sidste nye skud på stammen fra Agrups. En virkelig lækker, grovstrukturet mysli, uden lucerne, uden soja, ingen melasse tilsat, og der er heller ikke korn tilsat. Det er en mysli med et virkelig højt fedtindhold, hvor vi har et højt kalorieindhold fra fedt og fibre, et godt proteinindhold til muskelopbygning. Den hedder Agrups Spitzenreiter Magenmysli, og den er særlig henvendt til heste, som har brug for ekstra kalorier, ekstra protein til muskelopbygningen, og som kan have lidt sart maveslimhinde, eller heste, som er meget varme i temperamentet. Vi kan altså få nogle ekstra kalorier i krybben, godt med fibre, gode proteinkilder fra både sortkommekage og fra hørfrekage. Der er tilsat god protein igen fra solsikke. Og så har vi virkelig høj diversitet i græsser og urter i den græsblanding, der er i. En god lang tykketid og en virkelig lækker mysli til hesten, der har brug for lidt ekstra, som er skånsomt for maven og fordøjelsen.